Her vil jeg fortælle om en forenklet version af spillet Kinball. På banen er der 3 hold i hver deres farve. Odense Friskole spiller i grønt, Henriette Hørlyks skole spiller i rødt, Hirsings Realskole spiller i blåt, og Marie Jørgensen skole spiller i orange. Hvert hold har 5 spillere på banen, og kampen varer i alt 12 minutter. Vi trækker lod om, hvem der skal starte med at serve. Holdet, der vinder serven, stiller sig midt på banen. Holdkammeraterne, der ikke server, skal alle røre bolden, mens de har det ene knæ på jorden. Samtidig holder de også bolden i luften. Så snart der er mere end 2, der rører bolden, må boldholderne kun bevæge sig ved at dreje rundt om egen akse. Det vil sige, at den ene fod hele tiden skal være i jorden. Man server ved enten at bruge den ene eller begge arme til at slå eller skubbe bolden, så den ryger opad i en bue. Lad os se et par eksempler på en serv. Hvis man forestiller sig bolden som en jordkugle, så skal man ramme bolden under ækvator. Ellers tæller det som en fejl, der giver de andre hold point. Man må således ikke serve bolden direkte i jorden. Lad os se et eksempel på en fejlserv. Serven skal gå på tur mellem holdkammeraterne. Når man server, skal man råbe Omnikin efterfulgt af farven på det hold, han udfordrer til at gribe bolden. Man skal serve inden for 10 sekunder, og så snart alle rører bolden, skal der serves inden for 5 sekunder. Man må ikke serve bolden af banen. Gør man det, er det en fejl, og de 2 andre hold får point. Det hold, man udfordrer, skal nå at gribe bolden, inden den rører jorden. Man må gerne spille bolden videre til en medspiller, ved for eksempel at ramme den med foden, så medspillerne kan gribe bolden. Griber man bolden uden for banen, mens man stadig har en fod inde på banen, så er bolden stadig i spil. Hvis det hold, der udfordres, ikke griber bolden, før den rører jorden, får det angribende hold og det tredje hold point. Når bolden rører jorden, er der spilstop, og holdene lægger taktik for den næste bold. Vi glæder os rigtig meget til at se jer alle til Asfaltskolernes idrætsstævne den 31. maj.